YouTube. I dag der laver vi vintersommersport. Sommervintersport. Det er hvad vi kalder det. Men vi kælker, når det er sommer i hver efterår. Så ja, nu er 2 idioter der. Kommer der en video af 2 idioter, der kælker. Men jeg var ikke helt tilfreds med hans kørsel, så nu vælger han simpelthen bare at køre for eksempel. Bakke. Ja, der er lidt fluehop her, så det er jo helt perfekt. Det er meget. Ja, kom nu, kør! Kør dog. Håber vi ikke, vi står på skæld knækker. Jeg har ødelagt mine andre 5 kælke. Ui.